One day out. På vej op. Klokken er 6 lige nu. På vej op for at lave min sidste, aller sidste træning inden konkurrencen. Det bliver 20 minutter, og det bliver cirkeltræning, præcis ligesom i går. Sådan set bare det halve, for i går var 40-50 minutter, og i dag bliver en 20-25 minutter. Hele kroppen, så både ben, bryst, skulder, arm, ryg. Så det skal jeg lige have gjort, og så er det hjem og pakke det sidste. Og med toget mod Randers. Og selvom Jakob han sagde, han ville med, så blev det alligevel for tidligt for ham. Det var heller ikke, det var ikke oprindelig plan, det skulle være klokken 6, men indvejningen startede vist nok lidt før eller et eller andet. Så derfor bliver vi nødt til at være i Randers noget før. Plus Daniel skal lige nå at kigge formen nede i fitnessstudiet. Både på Lasse og på jeg. Så det er derfor, det blev lidt tidligere end forventet. But it's all good. Så er der muligvis den hurtigste træning, jeg nogensinde har haft. Men ja, jeg fik ikke filmet noget, fordi det var bare go, go, go. Det var kun 20 minutter. Så jeg tog, for eksempel til bryst, så tog jeg 3 brystøvelser i et tricep. Så jeg tog incline dumbbell press, cable crossover og armbøjninger. Og så kørte jeg 2 runder af det, af 12-15 gentagelser. Ja, og sådan gør det for alle muskelgrupper. Og ja. Rigtig, rigtig godt pump faktisk. Nu skal jeg op og have min havregrød og i bad og pakke resten. Og så er det hen mod toget, hvor vi skal mødes med Simon, som jeg faktisk ikke har mødt før, men som også er en del af teamet. Han konkurrerer bare ikke lige nu her, men han har konkurreret til DM sidste år. Så op i bad og pakke. Så er der pakket, og der er lidt stress på, for jeg skal nå tog, men selvom der er stress på, så synes jeg altid, det er vigtigt, at for eksempel hvis man skal på ferie, eller hvis man skal et eller andet specielt, ligesom jeg skal nu, så lige tage et halvt minut, lige falde helt ned, og så lige, okay, lige nyd, at nu er det nu. For lige pludselig så er det over, og så tænker man på lige præcis det her øjeblik, lige inden man skulle tage ud af døren, hvor hele eventyret startede. Så altid husk lige at tage 30 sekunder, et minut. Bare lige slap af, nyd at nu sker det. Så det vil jeg gøre nu. Så hen til toget, vi ses. Velkommen i Intercity-toget til Københavns Hovedbanegård. Så langt skal vi lige. Vi fortæller om rejsen heldigvis undervejs. Sidder i toget sammen med Simon. Simon, hvem er du? Simon Pedersen for Team Ren Fitness også. Jeg er med som Lasses opvarmer i år, og med som Dilbe hold. Stærkt. Og Simon, det er, er du ikke Daniels eneste erfaring for at have atleter? Jo, altså jeg var hans første atlet i hvert fald. Ja. Til newcomers i 16. Ja. Jeg teamede op med ham efter, jeg havde været første gang i 14. Ja. Hvor jeg så snakkede ham med ham om at lave forbedringer og sådan nogle ting. Og så jagtede vi så NC i 16, og så tog vi så DM i 16 også. Helt sikkert. Og hvordan gik det med det? 4. plads til newcomers, og 7. plads til DM. Stærkt. Så blandet, men alt i alt en god oplevelse. Fedt. Så Simon har prøvet det før, og det er også bodybuilding, ja? Nej, athletic, tror jeg. Athletic, ja. Okay. Så han kender det lidt, og det der med at have en opvarmer, det er en, som står ude backstage og hjælper en med at ligesom at have alting på plads, så man ikke skal tænke på så meget. Er det ikke det? Det går ud på. Jo, kort fortalt, altså jeg er sådan håndklædeholder. Ja. Man siger, at den der tager det sure med det søde. Altså, helt sikkert. Så mere eller mindre den, der sørger for, at atleten ikke har nogen problemer med at skynde nå at komme på scenen, eller have strongs, eller ja. Noget. Ja. Så nu går turen til Randers. Alt er pakket og klart, håber jeg. Det kan være, der ligger et eller andet super, super vigtigt hjemme i lejligheden. Måske min shorts, jeg ved det ikke. Nej. Det skulle gerne ligge i kufferten. Så ja, nu mod Randers og finde Lasse, så han kan køre os helt til Herning. Så er vi sgu ankommet til Randers. Oh yeah. Er du klar, Lasse? Jeg er fucking klar. For satan, mand. Er du klar? Jeg er klar. Ja, nu er det på vej til Herning.
Og det er det. Og hvad, hen i huset, lagt grundfarve, og så hen til indvejning. Ja. Beskidtet. Yes. Så vi lige holdt ind på en tank i Bjerringbro, fordi at Lasse og jeg lige skulle pisse. Og så skulle vi lige have, eller jeg var pisse sulten. Så det er helt plan i dag, for jeg har ligesom skulle lave mad til turen. Og der var det bare lettest med ris og kylling. Og så er der nogle champignoner og nogle agurker i. Så jeg har to af dem her med, og så har jeg to gange havregrød med, og så har jeg spist havregrød i dag. Så det er fandme en kedelig maddag, men it is all good, fordi i morgen, der bliver det rigtig, rigtig godt. Nu spiller jeg ris i Lasses bil. Så er vi sgu ankommet til Quebec downtown. Kæft, det er fedt her, hva'? Lasse han over allerede at køre hus her. Ja. Vejret er virkelig blevet skønt. Hvad fanden tabte jeg? Det var min gaffel. Jeg har glemt gaffler, så jeg var inde i 7-Eleven for at købe nogle engangsnogen. Det er godt. Så er vi ankommet til vores Airbnb, og det er noget af en hybel. Så jeg har allerede indtaget noget af køleskabet. Så vi har Morten NP-hylden her, og så må de andre sgu ind over den så. Så lad os... Det er NP-hylden. Ja. Yeah. Lad os lige... Vi har køkken her. Med et lille spisebord. En lille soveplads, hvor man kan lægge i ske. Lad os... Så en fed stue med en... prøv lige at sige et godt mærke. Sofamærke. Kender jeg ikke nogen. Jeg kender heller ikke nogen. Åh ja. Fed lampe også. Med frunser. Så har vi det hele leksikonet her, som ikke står i orden. Hvad fanden er det? Lademandens leksikon. Leksikon. Hvad fanden er det? Lægeleksikon. Kæft, mand. Jeg bliver så fucking klog, mand. Så har vi en egyptisk lysestage her, og så har vi... Den er god, den her. Nej. Mere leksikon. Lademand. Og så har vi et spil backgammon, eller det ved jeg ikke engang hvad. Fed. Så har vi et soveværelse mere her. Så har vi noget håndvask her. Og så fulgte der sådan en her med os. En Linnea. Velkommen til. Det var dyrt at få hende med. Skal jeg lige vise dig brugskabinen her? Ja, tak. Han har lavet sin 60'er i gul. Ish, eller sådan en blødgul. Jeg tror, den er blødgul. Fedt. Toilet. Der er to spejle. Hvis det ikke er nok. Det er vigtigt med sådan... Ja. Ja, lige præcis. Og det er jo penthouse. Så der er en trappe ned her, hvor der er sådan en fin foyer lige inden, så man kommer ind derhen. Så sindssygt lækker sted. Altså, og det er med udsigt ud over Quebec downtown. Og til de stille aftener, så kører togbanen derude. Så har vi den store, berømte handelsbank over på den anden side. Så jeg ved ikke med jer. I har godt set, har I set Kai Greene Overkill? Ja. Jeg føler lidt, at vi er i Las Vegas, og vi sidder derude in the desert. Sidder bare og venter. Game time. På game time. Kæft, mand. Altså, det er jo en partyhytte. Prøv lige at se den lampe her også. Hvad sker der? Det går nok vildt sted der. Ja, og vi kan blive kloge. Vi kan blive kloge med leksikonene. Morten NP. En af de blegere medlemmer af Team Ren Fitness. Nu skal den her smukke kvinde male ham her. Skal der sætte ned med noget farve på ringen? Det bliver godt. Har du også hjælp med væggen over? Hvad må man sige? Hvad siger hans ben? Det er med lin. Der er ikke nogen gyser med til det. Har du ikke? Så må du nok hellere bukke dig ned igen. Men
Når det er mænds fysik, skal jeg lige tage... Ja, du skal jo have shorts på. Okay? Ja. Så det er egentlig lidt op til dig selv. Bare sætte en strømpe på. Det gjorde så ikke også Simon. Det er rigtigt, da vi malte ham, der var det med strømpe. Det er seriøst. Både første og den tredje gang. Han havde strømpen. Det bliver strømpen. Det Morten, han ikke siger i den her YouTube-video, det er, at vi har selvfølgelig ikke tanet her i huset, fordi... Hvad? At jeg ved ikke, om vi må faktisk tage ind i den her lille hytte. Nu gør vi det. Du ser lige ud her. Altså, så lige det thumbnail, det her til videoen. Wow, der er godt lys hernede. Det er faktisk her, det skal på se. Er det første gang, du får spraytan? Nej. Jeg skulle... Det er rigtigt, du havde en lettere, en anderledes oplevelse. Jeg kom til at... Stik mit såkaldte røghul i hovedet af en ung pige, der skulle spraytane. Hold kæft, det er sjovt. Camilla, er du sart på det punkt der? Nej. Har du haft nogle træls oplevelser med spraytan? Nu er du jo inde i branchen, så vi skal passe på, hvad du siger, men altså... Nej, ikke endnu. Nå. For kæft, du har veins på maven endnu, Morten. Ja. Lige en enkelt. Nå, skal vi... jamen, han får lige over at tage sokken på. Det kan være, jeg skal lade være med at tage det med sokken. Ja, det tænker jeg. Altså, mine nosser er jo store. Du... Jamen, det gør ikke noget, at de bliver brune, Morten. Nej, jeg kan ikke få den. Nej. Gutter, har vi en større sok? Vi skal... Jeg kan ikke have mine nosser her. Jeg har en 46. En 46, Morten. Det kan ikke passe, du ikke kan få den. Altså, hvis jeg... Jamen, så kom med den! Kom med den! Kan vi blive enige om, at... Jamen, det er bare bedre for heroppe for taljen. Den skal være helt til bunds. Han er... Morten har sok på. This is a Chucky Beat production. Jeg står og prøver at stikke nøglen i dig. Så kan man ikke også se, at jeg allerede får farve? Nu synes jeg, at jeg kan. Vi skal lige have taget fælles bruger. Okay. Så nu går turen til væk fra hovedstaden Quebec. Og hen til Herning. Hvor vi skal indvejes nu. Drenge og piger, jeg skal ikke indvejes, jeg skal indmåles, tror jeg det hedder. Hold kæft, mand. Det er bjørnebanden, det her. Den altså. Og kæft, nogle outfit. Så, der ligger en sexbutik lige der. Og Daniel, Jakob og jeg, vi havde været inde, og så havde vi købt en air freshener til en pik, som var en pik. Til Lasses bil. Nu er det altså anden video, jeg tror ikke, jeg siger pik. Hele tiden. Jeg sagde klitoris på Instagram. Ja, det er ej. Men altså... Quebec. Danmarks hovedstad for sex legetøj. Og de alt er større. Det er dildoerne, det er de høje snegle. Alt er stort. Det er helt vildt. Så. Der kunne man få minje i sin kajkager. Ja. Nu er det en til indvejning at se på solbrune mennesker. Eller ikke solbrune. Det er de sat med, ikke? Nej. Vi er jo ikke blevet særlig brune endnu, synes jeg. Jeg har fået det farve, synes jeg. Tror jeg. Det ved jeg ikke. Du er så brune, Peter, men... Ja, Peter, du er bare kronisk brune. Hold kæft, mand. Carlos! Hey. Man ved, man er ved at nærme sig, når folk de sidder med deres topperware, ris og kylling og skilt lort. Er det lang køl, eller hvad? Nej. Det bliver spændende, det her. Er det ikke bare at få en plads, eller hvad? Er det ikke bare at få en plads? Så man kunne håbe, at trappen ligesom endte der, men den går videre op der. Og så er der sikkert lang kø deroppe. Jeg overhørte, at der var nogen, der havde været herinde i 2,5 timer eller sådan noget. Der er hul på bylden lige nu. Hvad er der? Der er hul på bylden. Der er hul på bylden. Der er hul på bylden. Og vi har Daniel deroppe. Ej, kæft, en verdensmand. Han er alt for langt i køen, ham der. Hvor lang tid har du stået? Ja, han har stået 2 timer. Super, jeg kan se ham. Jeg kan se 2. Det er sygt. Vi kan se 2 timer frem.
i fremtiden. Super, 2,5 timer. Jeg håber virkelig ikke, at 2,5 timer derfra. Er der det? Nej, det Så er vi op for enden af trappen, og fandme om køen ikke bare fortsætter rundt om hjørnet, rundt i en ring, og så ind ad døren. Og ind bag døren, der ved vi ikke engang, hvor langt der er. Jeg gider ikke stadig kø mere. Nej, jeg er træt. Fuck da. Det er fedt. Vi hygger. Hold kæft. Major breakthrough. Vi er igennem døren. Fantastisk følelse. Tror du, vi kan få en fadøl herovre? Det tror jeg ikke, nej. Jeg kan heller ikke lytte. Så det kan sgu egentlig være lige meget. Må jeg se. Stor caféområde her. Ser det ud til. Og så nu er næste udfordring. Det er så den dør derhen. Så jeg regner med udfordringerne forbi, når vi er igennem den der. Nu må vi se. Jeg tør ikke love noget som helst. Så skal jeg købe et... Må jeg break den her? Nej! Nej! Så tæt på! GoPro! Så tæt på! Sidste øjeblik. Nej. Ja. Sådan er det. Sådan er det, men... Du må ikke gå med. Hvad? Jo, det var fredag. Nå, fordi Simon... Det er sådan her, det har været med ekstra carbs i dag. Daniel han siger ja, nej, stop. Så er det bare. Nemo fik det. Trods at han skærer os ud lige før vi skal ind, så giver han mig en klasse idé. GoPros på front og back af shortsene. Måske kan du have dem nede foran, og så kan du bare åbne lidt i du ved, sådan en drøm. I løgne. Ja, i løgne. Jamen altså, den vlog her, der kan lige så godt være straightforward. Det bliver sindssygt værd. Ja, vi er lige ved at sidde og træne nu. Yes. Ej, jeg venter på det her. Kontakt. Morten NP. Det var da helt vildt. Så stor forskel, eller hvad? Ja, jeg tror ikke. Lad os se, om de godkender de shorts her. Looking lean. Jeg synes, der er så ondt i mine ben efter at have stået op i så pisse lang tid. Det dømmer dem altid længere ned. Jeg måler også altid til 1. Jeg måler også altid 1,77, når jeg vejer derhjemme. Men jeg bliver målet til 1,75. Så er indvejningen, eller indmålingen, overstået. Og konkurrenceshortsene, de er godkendt, de var lidt for korte. Og ja. Uden knivkommer, så var gerne med dem. For løs. For kort? Så shortsene de er for kort her, til, hvis man skal til DM. Så den gik heldigvis her i Newcomers. Newcomers, hvor er de? God fornøjelse for sent. Få lige en nok. Du må ikke lade mig hænge her. Ah! What up? Stærkt. Vi ses. Ja, det er Patte. Patte far. Vi kommer til at være i klasse sammen, hvis du kan komme. Held og lykke, mand. Hvis du kan komme i mange klasser. Det håber jeg. Okay. Ses. Ja. Så vi finder først ud af, i hvor skal vi ind? Finder først ud af i aften, hvornår, eller hvilket klasse jeg kommer i. Men målt ind til under 1,77 målt jeg ind på. Så og jeg tror, klassen hedder minus 1,78. Shortsene var sagligt for korte, hvis jeg skulle til DM for eksempel, men nu når det er newcomers, og det er rigtig, rigtig manges første konkurrence, så ser de igennem fingre med det. Og det er sådan bare nu, jeg er træt af, at jeg købte et par endnu kortere shorts, sådan jeg kunne vise noget ben. But it is what it is. Nu skal vi hjem, slappe af, have noget mad, og ja. Mit nummer er 393, så, og det er lige mit lykkenummer, så det er super. Det er jeg virkelig glad for. Ja. Jeg er lige gået udenfor for at færdiggøre videoen her. De andre de sidder op og ser Generation Iron. Og jeg har siddet ind og redigeret. Nu vil jeg op og redigere videoen færdig.
Den her video, den er ude om fredagen, så show, I ved allerede resultatet, hvis I følger med på Instagram og sådan. Showday-videoen vil komme ud mandag, og jeg håber virkelig, I vil følge med, og ja, jeg rendte ind i et lille luksusproblem, fordi som de andre, det der irriterer mig mest, det er når dem, der kommer og ser mig, de spørger, hvornår jeg skal på scenen, for jeg har ærligt talt ikke vidst det. Og det er super dejligt, at folk gider komme og se, så det er også latterligt, at jeg bliver sur. Men det er bare, det er også frustrerende for mig ikke at kunne fortælle dem, hvornår jeg skal på scenen. Men jeg har sagt, at jeg vil skrive, hvornår det var, men når de så bliver ved med at spørge, så bliver jeg bare lidt små irriteret. Og det er også, det er for dårligt af mig. Fordi at al den støtte, jeg har fået igennem hele forberedelserne og hele rejsen her, hele udfordringen, det burde simpelthen være nok til at sige, at jeg ikke har en skid at være sur over. Så derfor vil jeg bare sige tusind tak til alle jer, der har set med. Og jeg håber, I ikke hører noget fra venden. Og nu giver jeg den alt, jeg har i morgen, og gør alt, hvad jeg kan for at komme i finalen. Og når jeg så kommer i finalen, hvis jeg kommer i finalen, så gør jeg alt for at vinde lort. Så tusind tak, fordi I ser med. Jeg giver den alt, jeg har. Vi ses til den sidste episode på mandag.